İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig
Kapital. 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 Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Kapital. Kapital. Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. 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 Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. Klasse. Klasse.
klasse, dygtig, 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 klatre, klatre. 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 Kyst. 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 Indsamle. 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 Kollegium. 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 Kamp. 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 Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. Cirkel. Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. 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 Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Kinesisk. Kinesisk.
Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. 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 Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Bliv ved. Bliv ved. Kopi. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Pule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Kopi. Kopi. Forsigtig. Forsigtig. Juli.
juli, pule, pule, cirkus, cirkus, klart, klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Pa. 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 Onten. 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 Udveksle, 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 farligt, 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 farligt. Mørk, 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 død, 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 død. Kære, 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 lækker, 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 lækker. Ordbog, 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 ordbog. Forskellige, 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 forskellige. Pa. Pa. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk, mørk, død, død, kære, kære, lækker, lækker. Ordbog, ordbog, forskellige, forskellige,
svært, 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 flittig, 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 flittig. Dele, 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 dobbelt, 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 dobbelt. Tegne, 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 tegne. I løbet af, i løbet af, i løbet af, i løbet af. Tidlig, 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 tidlig. Enten, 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 enten. Andet, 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 andet. Flow, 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 flow. Svært, svært, flittig, flittig, dele, dele, dobbelt, dobbelt. Tegne, tegne. I løbet af, i løbet af. Tidlig, tidlig. Enten, enten. Andet, andet. Flow, flow. Ingeniør, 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 ingeniør. Knock, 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 knock. Go in, go in, go in, go in. Indgang, indgang, indgang,
Indgang. Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. Forskel. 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 Ønske. Ønske.
Ønske. Ønske. Støv. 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 Vær. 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 Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke.
Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. Favorisere. Befrygt. Befrygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Fylde. Fylde. Finde. Finde. Først. Først. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde.
Gevinst. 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 General. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. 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 Gevinst. Gevinst. General. General. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. Halt. Halt.
Halt. Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrere. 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 Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrere. Frustrere. Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. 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 Himmel. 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 To. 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 Skjule. Skjule.
Skjul. Skjul. Vandring. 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 Historie. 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 Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et
hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Sprog. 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 Vasketøj. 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 Dogen. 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 Marmelade. Marmelade. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Vær godt. Vær godt. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj. Doven. Doven.
lade, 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 begrænse, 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 linje, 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 lyt, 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 lyt. Låse, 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 låse. Hovedpine, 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 hovedpine. Helikopter, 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 helikopter. Ignorer, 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 ignorer. In, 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 in. Interessant, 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 interessant. Lade, lade, begrænse, begrænse, linje, linje, lyt, lyt. Låse, låse, hovedpine, hovedpine, helikopter, helikopter, ignorer, ignorer. In, in, interessant, interessant, japansk, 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 japansk. Lægge, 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 lægge. Liv, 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 liv. Ensom, ensom, ensom,
ensom, masse, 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 heldig, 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 maskine, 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 gal, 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 måde, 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 marts, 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 japansk, japansk, læge, læge, liv, liv, ensom, ensom, masse, masse, heldig, heldig, maskine, maskine, gal, gal, måde, måde, marts, marts, marked, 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 gifte, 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 kan, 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 betyder, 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 medicin, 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 nævne, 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 midten, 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 magt, magt,
Markt. Markt. Sehen. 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 Gugleb A. Gugleb A. Gugleb A. Gugleb A. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyder. Betyder. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. Magt. Sind. Sind. Gugleb af. Gugleb af. Øjeblik. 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 Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Øjeblik. Øjeblik. Penge. Penge. Bevægelse.
bevægelse, bevægelser, bevægelser, film, film, skal, skal. Søm, søm, brug for, brug for, nabo, nabo, nervøs, nervøs. Aldrig, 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 aldrig. Avis, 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 avis. Pæn, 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 pæn. Ingen, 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 ingen. Højlydt, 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 højlydt. Varsel, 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 varsel. Olie, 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 olie. Enkelt gang, enkelt gang, enkelt gang, enkelt gang. Mål, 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 mål. Mirakel, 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 mirakel. Aldrig, aldrig. Avis, avis. Pæn, pæn. Ingen, ingen. Højlydt, højlydt. Varsel, varsel. Olie, olie. Enkelt gang, enkelt gang. Mål, mål, mirakel, mirakel,
Moderne. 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 Mest. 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 Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. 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 Bestille. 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 Ein. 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 Pakke. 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 Moderne. Moderne. Mest. Mest. Støjne. Støjne. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Pakke. Pakke. Smerte. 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 Palads. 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 Omforladelse. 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 Forældre. Forældre. Forældre.
Forældre. Passer. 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 Fred. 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 Perfekt. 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 Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. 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 Smerte. Smerte. Palads. Palads. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. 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 Digt. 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 Populær. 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 Kartoffel. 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 Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. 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 Offentlig. Offentlig.
Offentlig. Offentlig. Trække. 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 Elev. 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 Plade. Plade. Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. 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 Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Skubbe. Skubbe. Kvarter. Kvarter. Purdi.
Hurtig. Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette.
Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rose. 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 Uhøflig. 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 Siv. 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 Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rose. Rose. Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. Synes. Synes.
synes dem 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 tjene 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 flere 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 form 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 del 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 hylde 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 videnskab videnskab krasse krasse sekund sekund synes synes dem dem tjene tjene flere flere form form del del hylde hylde skinne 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 skyd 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 kort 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 råbe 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 at vise at vise at vise at vise genert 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 skilt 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 stille stille
Stille. Stille. Siden. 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 HR. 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 Skinne. Skinne. Skyd. Skyd. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. HR. HR. Sæd. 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 Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Brug. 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 Sæd. Sæd. Sjette. Sjette. Størrelse.
Størrelse. Spring. Spring. Søvn. Søvn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Sick. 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 Sell. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Sick. Sick. Sell. Sell. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv.
tale, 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 brug, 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 brug. Edderkop, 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 spredet, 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 spredet. Stå, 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 trin, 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 trin. Stadig, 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 stadig. Mærkelig, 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 mærkelig. Strejke, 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 dum, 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 dum. Tale, tale, brug, brug, edderkop, edderkop, spredet, spredet. Stå, stå, trin, trin, stadig, stadig, mærkelig, mærkelig. Strejke, strejke, dum, dum, sådan, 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 sådan. Soleri, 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 soleri. Lever, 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 lever. Sød, sød, sød,
Sød. Bor. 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 Tage. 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 Smag. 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 Taxa. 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 Underviser. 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 Fortæl. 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 Sådan. Sådan. Solrig. Solrig. Lever. Lever. Sød. Sød. Bor. Bor. Tage. Tage. Smag. Smag. Taxa. Taxa. Underviser. Underviser. Fortæl. Fortæl. Forfærdeligt. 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 In. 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 Teater. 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 Tyv. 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 Tænke. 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 Dette. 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 Selvom. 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 Igen. Igen.
Igennem. Igennem. Mavepine. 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 Kaste. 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 Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igennem. Igennem. Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt.
træt sammen sammen tunge tunge emne emne fej fej rive rive deres deres disse disse tur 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 by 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 traditionel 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 rejse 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 skat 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 problemer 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 tillid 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 to gange to gange to gange to gange paraply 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 forstå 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 tur tur by by traditionel traditionel rejse rejse skat skat problemer problemer tillid tillid to gange to gange paraply paraply forstå forstå
Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. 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 Væk. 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 Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvad?
Hvad? Hvor? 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 Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Vil have. Vil have. Hvis. Hvis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig.